Jeg hedder Lars, og jeg har læst produktionsteknolog og PTI på KEA, og jeg er medejer i virksomheden Torso Electronics. I Torso Electronics udvikler vi og sælger elektroniske musikinstrumenter. Projektet startede i virkeligheden som et bachelorprojekt på min kollegaers uddannelse, hvor jeg efterfølgende også har lavet sådan flere projekter omkring Torso Electronics på KEA. Og så er projektet bare vokset og til, hvor vi til sidst sidder her i dag og har en rigtig virksomhed. Jeg har lært rigtig mange ting på KEA, som jeg bruger i mit arbejde. Både sådan produktionsteknisk og sådan hele det her med, hvordan man tager en idé og gør det til et færdigt produkt. Det gode ved KEA er, at alting tager udgangspunkt i sådan erhvervsrelaterede emner, så det er super nemt at tage det, vi lærer på KEA og overføre direkte på mit arbejde. Jamen, det er bare sjovt at se på internettet og rundt omkring mennesker, der ligesom værdsætter det, vi laver og kan blive inspireret og lave nyt musik med vores instrumenter. Jeg vil sige, hvis du bare er en lille smule sådan teknisk interesseret og synes, det er spændende, hvordan produkter bliver til virkelighed, så skal du helt klart overveje at søge ind på KEA.